Sjov i gaden! Cannonball! Here come the high riders. Alpen glühen im Dirndlrock. The Legacy, a supernatural love story. Oh, for helvede, Sophia, du røg jo helt ind i kræmbollen. Det er dig. Soldater, kammerater på show. Django, the title of a film you'll never forget. Det er ingen benklæder på. And never forget it. Et tegn uden tegn. Den er så god, at det ikke gør noget, at jeg ikke er med. Dirk og Preben i, hvor er livet, Møller? Devil's right hand. Emergent landing. We have a Concorde in trouble. Grossierens garage kommer altså til at ligge omtrent der. Nej, ikke i flugt med selve huset. Nej, så tager den udsigten fra vinterhaven. De bliver vel ikke ens, vinterhaverne? Af de 16 villaer, jeg bygger her, bliver ikke to ens. Mener de virkelig, at vi kan flytte ind i løbet af sommeren? Sidste august. Hvordan med morgensolen? Alle soveværelser vender mod øst, så hvis de trækker fra, bliver de vækket af solen. Hvor herre bevares. Jeg trækker aldrig fra. Det lyder ikke dårligt. Indtegningen er også gået hurtigt. Alle husene er solgt nu. Til trods for de høje indskud. Vil man bo eksklusivt, koster det penge. Nå, men jeg har desværre et vigtigt byggemøde. Farvel og tak for i dag. Vi ses sikkert, inden husen er færdig. Ja, måne ikke. Højs liter, 20 jerrykanden. Hallo, kontorchef. Goddag. Hvor meget er det egentlig, jeg skylder på den forbandede vogn? Det er 6.000 bagefter. Vi skal få dem i morgen, og rejsen i løbet af kort tid. Hvis jeg kan stole på det, så skal jeg snakke med banken om det. Ja, godt det, kontorchef. Skal vi sige senest i overmorgen? Det må være i morgen. Det bliver i morgen. Værsgo. Tak. Tusind tak. Farvel. Er sagen klar? Den er i orden. Vær rar at skrive det. Ja, vel. Og så kan de til gengæld stikke mig en cigaret. Ja. Tak.
Her for min østers. Ja, der sker ikke noget. Værsgo. Tak. Godnat, godnat. Og hils deres tvillingebror Karl fra Chile. Ja, tak. De kan godt gå i seng. Når det gik ikke. Forbandheden excellerer. Bange for sine penge. Sagde du ikke til ham, at Karl snart kom? Jo, jeg sagde, at han havde været i Chile i 12 år og alt det der. Men jeg kunne mærke, at slaget var tabt på forhånd. Men du plejer da ikke at give op så let. Jeg fortalte den skinbarlige sandhed. At Karl var god nok for de første 2 millioner. Og jeg havde lovet at anbringe et større beløb i min forretning, når han kommer til. Det sidste der, det er den skinbarlige. Jeg skulle godt sammen. Jeg ville da regne med, ellers havde jeg ikke taget så mange chancer. Luk mig lige op i ryggen. Du mener ned. Sig mig ærligt, Frederik. Hvor meget skal du bruge? Alt i alt, så er det mange penge, men det, jeg skal bruge lige nu, det er et par 30.000. Men hvornår kommer Karl? Om nogle dage. Jeg må se at klare den så længe. Aldrig er også efter 12. Gider du drikke min tjære? Hvor ser dejligt ud, jeg. Hvad er det, hvad? Du ved godt, jeg ser rundt, når du er her på Pianca sammen. Det betyder jo ingenting. Her var det stadig varmt på dig. Hvorfor inviterer du ham så? Fordi han er en gammel ven og alt det der.